den video her, der er vi efter en, der hedder Ans. Og Ans, hun ved rigtig, rigtig meget om os krokodiller, og sådan især mig og Conrad og Benny og Magnus. Så vi lader fat i hende og spørge, hvordan fanden hun ved det her om. Og sådan her giver de til. Ja, Max Huse, ja, sgu også. Hvem fanden er Max? Hun løber der. Hun løber der, hun løber der. Lige hen, gør hende. Dans. Oh! Vi har en bombe. Klap herren op. Det er røveri. Hænden op, Ans. Op med lapperne. Op med lapperne. Op med lapperne. Giv den ind. Sæt luft. Stop! Jeg er en kniv! Stop! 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 Ikke slå det! Stop! Hvad sagde hun? Det er du dum! Jeg svær ikke! Altså, er du dum? Er du dum? Vi har fået en kniv, alle mulige! Og så boller vi! Og så boller vi! Og på siden er der løn! Hvad fuck laver hun? Det er løgn! Det er løgn! Nej, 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 nej! Mission hvad manden? Okay, vi skrider! Vi er ude her! Fuck det her! Vi skrider! Åh, vi kommer slejt til fængsel! Hold on. Hvor jeg ikke gør det, Benny! Og det er Magnus, fuck! Akvin, vi finder jeres mad! Men Ahmed! Kjell, Akvin, hvor er du henne? Jeg har taget mit tøj af. Jeg har sluttet lavt. Okay, Ant, tager tøjet af! Ashton, tager tøjet af! Fucking tøjet! Magnus skal bare ikke tage tøjet af, for fanden! Det er ikke med det vi selv. Det var ikke godt. Fucking hell. Du forlover du også den dum kælling. Hvorfor stopper hun ikke? Oh my god. Oh nej! Ah, Måns, lille jord! Åh, det er fucked. 360. Nej, slaget. 360 giver no scope. 360 giver no scope, hvad jeg sagde. I sagde, at jeg skal dreje en krog. Åh, holy shit, hvor sejt! Fucking British. Winnie, var det en dyreskole der? Det behøver ikke engang være forsvarligt. Klunk. Skal vi smadre dem? Hey, du. Hey, vi får min sko. Her vil jeg tage min sko. Kan jeg smadre dem? Kan vi tage min sko? Jeg tager dem. Jeg tager dem. Ja, vi slår på eventyr. Prøv at slå en betjent, så løb. Og så løber den en betjent efter dig, så smadrer jeg ham. Han er en betjent. Nej, nej, nej. Få Conrad hen. Conrad, du skal køre ind i hende. Du skal køre ind i hende. Jeg kører ikke. Det går så. Det går Måns. Det går meget godt, indtil videre. Det er meget hyggeligt. Måns, gå lige tilbage. Hun er stadig hjemme. Det kan slet ikke gå tilbage. Er du dum, eller hvad? Der er fucking... Måske det smager. Jeg kunne sætte sig med tjente bil. Lad os ud, mand. Så. Jeg har mat på, hun kunne huske, hvem det var. Hun skal dø. Jeg pæner ham. Åh ja, sådan der. Ja, jeg kunne også godt pæne ham. Jeg er virkelig forvirret. Gå du væk, mand, i luder, mand. Så kan han lære det, mand. Så er du not a crackhead. Ja, fuck, det er sådan en bil, jeg har købt. Svar helt lige bedt, så jeg er opbevaring i 4 timer nu. Lors. Så ja, vi går snart ud. Kan vi lade en pisse sammen? Vi gjorde det. Skal vi køre den her tank? Skal vi lige ramme en butik? Slag butikstavori. Jeg får lige at snakke, så jeg bliver lige lidt sulten. Gå lige spise en kærlig først eller noget. Okay, vi nærmer os lige købe nu, gutter. Ej, jeg ser. Ud, ud, ud. Åh! Med igen, Anders! Okay, ja, hej! Stop! Altså, vi er jo lige noget offerer her. Jeg synes, det er vildt, vi lige stadig sidder bagved. Hvad er det, vi skal? Jeg er helt forvirret. Hvad fanden skal vi på slipklubben? Hvad er det, vi skal? Ind i hende! Lad mig det! Ind i hende! Hvor kan man gå en bark? Måns, skal du komme ud til bjergene derovre? Smadl, Måns! Smadl! Giv den gang! Nej, nej, hvad? Er du syg, eller hvad? Jeg fik lige lyst. Ja, så lad være. Du er forbi, Måns. Åh, nej. Ej, vi ryger. Måns, det var forbi. Ja, vi ryger og bil indehælder jer. Så lidt lige godt, så længe mig selv for cancer. Hold on. Åh, der er Løb! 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 Løb!
Shit. Åh, fuck! Vi kom ned derovre? Den har jeg ikke gemt til. Derovre. Kom. Op her, tror jeg. Skal pak, hvor? Nej, jeg kan være fejl. Her. Smændingen skal videre. Der har været to politibiler, hvor også mig er villige at blive. Nej, lige gennem dig. Så var det fint. Ved I, hvem du er, Conrad? Jeg smiler af mit tøj. Og det er min bil, så det er ikke så godt. Men lige din bil er stjålet. Så jeg ringer til chefen, maskinen er stjålet. Det kører. Kører de altså hovedet stik af? Ahmed, er jeg små rationen? Ja, vi har en betjent. Jeg kender dem betjent. Jo. Altså, det er det gået alt for meget at gå vind, drenge. Ja, de kender dem betjent. Begge ud om dæmning? Men I skal spørge Anders, hvordan er vi så meget lort af mig, men det er fucking hyggeligt. Ja, men det er fordi, vi får op til dæmning, kom du med? Vi er oppe på et fucking tag, vi kan ikke komme ned! Er I fanget? Ja, der hopper siger, venter på os dernede. Hvad nu? Vi skal op igen. Ja, vi skal tilbage igen. Ej, hvad? Det er bare fucking utroligt. Jeg ved, at mange mennesker der er døde ved de trapper her. Hjert. Million. Ja, million milliard. Okay, lad lige der med at søge her. Men jeg tror ikke, jeg har taget hans GPS fra ham. Du tog bare en lort af ham. Har du? Jeg har taget tøjet af ham. Vil I ned? Hvad er sk... Nu løber byen. Nej, Willy! Undskyld mig. Undskyld mig. Ja? Har du strips? Jeg fandt lærte det op. Ja, Willy faldt ned. Har du strips? Ja. Du ikke kan, jeg må låne en strip, slag betale dig. Er I årsagen til at holde patenter før? Nej, overhovedet ikke. For fanden altså. Har du boller om? Nej, han faldt ned. Vidi og jeg kommer altså væk. Resten af klipsene er dog taget fra YouTube af, så det er dårlig kvalitet. Måske var sådan en sidekick. Du ved, sådan noget, der ved sådan nogle ting, der snakker med ånder. Men nu er vi her. Åh, kraftel. Smækker døren i mig selv. Det er Tjernas der. Hallo. Hej. Nå, hvis du bare snakker med Connor nu. Hvor er de andre, der? Kom på. Hej, Connor. Sled på knæ. Lad mig lige kravle ned selv. Ikke? Hvor så? Bare på min knæ. Jeg har ikke set jer. Lad mig tage manuel. Conrad. Nej, jeg kan godt lide at pille ham. Vær nu sød. Please. Jeg kan ikke mærke det. Du skal godt være her i nærheden. Okay, jeg er lige på siden af. Conrad, vær nu sød. Jeg vil ikke se det. Ackman, jeg vil ikke se det. Conrad, vær nu sød. Nu skal jeg lige snakke med dig. Og så skal vi så lige snakke sammen. Conrad, vær nu sød. Hvad kæft er jeg slakker? Jeg vil ikke se det. Du skal ikke se på det. Jeg skal høre, frøkling. Så fanden kender du mig fra? Hvad? Hvor kender du min arm fra? Hvor kender du mig fra? Det er svært undgået, når du bliver anholdt med ej eller en anden dag. Han nævnte din navn. Sagde at du hed Konrad. Så er det andet øje. Så ej, der sagde mit navn. Ja. Hej, Benny. Godt for dem, ikke? Og så vil hele byen snakke om dig. Men hvor det snakker hele byen af mig. Vil du så lige gå lidt afstand? Tag en finger op næsen på ham. Hvad? Men du skal sige stille nu. Vil du så lige gå afstand, tak? Om jeg holder afstand til dig? Det går ikke. Du kan få den her store fede økslap i røven. Vil du økslap i gøtten? Nej. Gør det lige. Shop up credit card. Jeg har prøvet at sidde mod dig hele ugen. Shop up. Vil du sige sådan? Kan du vide, hvem jeg er? Skal vi vide, hvem Mogens er? Skal vi vide, hvad Hildkugt Gildpadden er? Skal vi vide, hvad holder til?
Hvad fanden er du, mand? Er du slet med FBI-hund? Nej, fordi at det... hele byen snakker om det. Hele byen snakker om mig? Hvordan fanden kliver så helt lige manden? Det er svært at undgå, når folk de har sagt det til mig. Rulli. Hjælp. Ak, med den lange arm. Ja. Hey, Magnus. Jeg skal lige se. Jeg kan ikke se det. Det er jo godt, Karl-Efter. Flyt jer lige. Flyt, Magnus, okay. Flyt dig. Spark til hende. Nej. Det er det kraft, helvede. Nej, gutter. Nej. Rulli! Se anden sang, lige lige seriøst. Hun tog ikke. Okay. Hun tog ikke. Rulli. Rulli. Rulli tog ikke, eller hvad? Hun kan jo svømme dernede for hende. Emmanuel. Hop. Nej. Emmanuel. Hop. Jeg kan... hvem jeg kan... jeg kan det hjælpe muligt. Emmanuel, Emmanuel, sig bare, hvis du efterseter os, ikke? Så så finder vi dine forældre og knæber dem. Hop, nej, nogen forældre. Hvis I, hvis I lader mig gå ned og sætte... Hop. Okay, gutter. Arne D. I kan også lade dem være søde mod hinanden. Hvis vi alle sammen bare går bare for sig. NÅ! Jeg faldt ikke ned, jeg faldt ikke ned. Elsom! Åh, fuck, jeg skræg! Fuck, så! Så er det den værste skidtag nogensinde! Vi skal væk. Jeg skrider, dreng. Fuck det her. Jeg er ude. Seriøst. Hvad er det? Vi skrider. Kør for helvede. Kør nu for helvede. Vi skal væk. Fuck det. Jeg er ordentligt nu. Lad os med mig. Lad os komme her. Lad os komme her. Vi skal bare lade en sæk. Alting kan få sin dag. Lad os se positivt begrebt af hans. Alting kan fucking ske! Skal du ikke helt slå dem, eller hvad? Jeg tog alt ham her. Det kan være, de ikke kan finde os her. Vi skal have de penge. Det er meget pænt, det kunne gå galt! Hvordan kunne det gå så galt?